Hallo med jer. I dag skal vi kigge på Community App Store, og hvorfor den kunne være interessant at kigge på for de fleste. Jeg kan i hvert fald komme med de første tre gode grunde til at kigge på Community App Store her. Og den første er simpelthen, at mange apps af dem, som rent faktisk både er her i Community App Store, men også er i den officielle App Store, ligger i nyere versioner her. Og det vil jo så sige, at går man og venter på et fix til et eller andet, man har problemer med, så er der måske rent faktisk en mulighed for at få det fix hurtigere. Den næste grund, den er næsten nemmere at vise jer. Hvis vi tager en tilfældig app her fra den officielle App Store, så har ham her, Lennart, han har lavet den her app. Og man kan se, at han har understøttet de her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 produkter. Men hvis vi så kigger over på Community App Store med den samme app, så er der en her, der har fortsat med at udvikle på appen sammen med andre på GitHub, og det bliver så rent faktisk postet herinde. Så hvis man nu havde nogle af de her enheder, som ikke er i den officielle app på den officielle App Store, så ville man stadig kunne bruge den her udgave af appen og så få de her ekstra devices til at virke. Og den sidste gode grund er, at der findes simpelthen apps i Community App Store, som ikke findes overhovedet på den officielle App Store. Vi kan jo tage et eksempel. Hvis nu jeg havde en elbil i enten Kia eller Hyundai, så kunne man klikke på den der, og så her få en app, som kan rive en masse informationer ud fra ens bil. Og hvis vi så laver samme søgning over i den rigtige App Store, og søger efter, ja, så er der ingenting. Så derfor så synes jeg, det giver mening at holde øje med begge App Stores. Vi kan jo lige gennemgå installationsprocessen af Community App Store. Hvis vi kigger her i toppen, så hvis vi trykker sign in at Atom. Og vi vil godt allow. Og så kan vi lige copy paste den her. Og smid koden ind her. Og her der kan jeg godt have lidt små problemer, fordi at min computer ikke er på samme netværk som selve Homey, og det skal den være for, at det virker. Hvis vi så klikker herop for at hente selve installeren, så kan vi beholde den, og kører exe-filen. Så scroller vi lidt ned her, og man kan også se her, at der står det samme her med, at der kan være problemer med at installere, hvis man ikke er på samme netværk. Og det er min Homey Pro. Så har jeg skrevet, at den var færdig, og så kan vi lukke den her. Som man ser her på min computer, som er logget ind på det rigtige netværk, så kan man vælge, hvilken version af appen man vil installere, og så ellers bare installere på samme måde som i den rigtige App Store. Og det var alt for den her gang, så vi ses!